faktisk det, der er ulempe. Vi er hans sniper som kammerat. Jeg ved aldrig, hvor han gemmer sig. Ja, Simon, kom du bare fra, ikke? Det har jeg ikke. Ja, vi har ikke den bedste kampo her. Det koster 1 milliard. Vi er de fattige militære over i Rusland. Desværre, vi vil hellere gerne til Danmark. Når vi flytter til Rusland, må se de billige biler, de har. Ja, yeah. Vi vil hellere køre i Mercedes. Bare ikke BMW. Jo, BMW er faktisk fint. Men, nej. Men i hvert fald, der er som om, de er faktisk fine. Så for eksempel den her Scout A5. Ja, jeg har været med til at lave. Den lavede vi første dag, vi var. Det var sådan. Hvor lavede du egentlig den her henne? Det var da i elværkstedet. Ja. Den her, den var i sløjt. Jeg er faktisk meget stolt. Så hvis man hver eneste gang, jeg ser en skæveøje som vietnameser. Ja. Og så gør Charlie. Yes. Sådan er livet her i Rusland. Nok skyder vi efter vietnameser, selvom vi holdt med dem i Vietnamkrigen i 4 til 68. Det er en skam. Amerikanerne er ikke så glade for os selv. Men ja, det synes jeg, Simon, er fandme meget med de våben. Ja. Yes. Så nu ser I lige før prøvede vi at gemme os med vores underlige våben. De er meget bedre våben over i USA, det skal jeg lige hilse at sige. Det er også sådan. Kan du nævne nogle eksempler? Popcorn. Jamen, det har de alle. Sniper. Ja, de har mange billeder. De har M16, de har M4. Det var godt nok Australien, der lavede AUG. De har M9. Hvad er det mere? Ja, M60. Deagle. Den er en blanding af USA og Israel. De to har lavet dem sammen. Og sådan lidt. Glock, den er så desværre også australsk. Man kunne have troet, den var amerikansk. Den er russisk. Ja. Det er heller ikke en specielt fed træningslejr, vi har. Nu se, det er lort, vi bor i. What? Træningslejr, det er en baghave i en normal stad. Hovedstad. Simon, er du egentlig tilfreds med det? Det burde have været lidt bedre. Nej. Sniper! Okay, det skal ikke ringe igen, det skal filmes. Du filmer mig. Så, helt stille. Se, det her, det er så ulempen ved at være i Rusland. Det må være sådan noget! Det er ulempen ved at bo i Rusland som soldat. Ja, jeg tror. Det er sniper. Tak på. Yes. Dårlig ulempen. Men vi er klar nok. Har du det fint? Ja. Okay, nu sniger vi os lidt tættere på.